Mit navn det er Morten Mørup, og jeg er professor i machine learning for the life sciences. Ja, min fascination af machine learning og det store potentiale for at forbedre vores liv, det er det, der driver min passion for machine learning for the life science. Og som professor i machine learning for the life science, så vil jeg gerne bruge machine learning til at analysere store mængder af data, som vi har inden for hele life science-området, til at belyse, hvad er det, der er diversiteten i vores celler, til hvordan de går sammen og skaber koordinerede, komplekse systemer, der definerer vores krop og sind. Og her der er jeg meget optaget af, hvad der gør os ens, og hvad der gør os forskellige, hvad der definerer sundhed og sygdom, og hvordan vi kan forbedre vores livskvalitet. Ja, man kan sige, at vi drukner i data inden for hele life science-området, men vi har utrolige udfordringer med at overskue og forstå de her store mængder af data, vi har. Så med machine learning, der er vi i stand til at analysere de her store mængder af data, finde mønstre, finde sammenhængen potentielt set, og derigennem har vi muligheder for at kunne skabe bedre og tidligere diagnostik potentielt set, og vi har også mulighed for at kunne udnytte al den store mængde af information, vi er omgivet af, til at bedre belyse forskellige former for aspekter, som vi er interesseret i og brug for at vide mere om. Så jeg ser her machine learning som et utroligt centralt værktøj for at kunne virkelig udnytte de store datamængder, vi har på life science-området. Som jeg siger, hidtil har jeg beskæftiget mig meget med hjerneskanninger, og hvordan vi kan prøve at belyse og forstå hjernen ved hjælp af de her data, vi kan få om målinger for hjernen ved hjælp af machine learning. Og det kunne jeg godt tænke mig også med professoratet her at brede ud til hele life science-området og analysere det pletore af data i virkeligheden har og muligheder for at belyse forskellige aspekter. Så det håber jeg meget med professorater at kunne arbejde mere med. Og så kan man sige, at jeg ser det meget, meget centralt at udnytte det her kæmpe potentiale machine learning har for hele life science-området. Og der mener jeg, at det at kunne uddanne de mest kompetente studerende, der kan arbejde med machine learning og tage de her teknologier ud på life science-området og virkelig gøre en forskel, det er noget, jeg ser utrolig meget frem til at arbejde med.